Velkommen til H.V. Larsens juni-nummer. Nu er det tid til, at vi tager et nyt, lækkert katalog i brug. Og hvad har vi så fundet på denne her gang? Cocktails. Masser af ting til cocktails. For hvem drikker cocktails? Det gør kokke jo. Som I kan se her, så har vi masser af lækkerier. Der er lækre knive, som der altid er. De skarpeste sager. Og så fortsætter vi med vores grilltema. Martin Rasmussen, vores eget lille grillorakel, fortæller både om den professionelle Mibrasa grill, men også om Big Green Egg og vores egne Danroast Kamados. Det er helt fantastisk. Og på toppen af kransekagen, så har vi jo taget nogle støbejernsprodukter ind for Lodge, og det er noget, der er kram i. Det er noget, der er rigtig meget kram i. Det virker bare det der. Men for at ikke skal være løgn, så har vi taget masser af blendere med. Vi har taget blendere, vi har taget juicepresser, vi har taget alt muligt andet lækkert med. Og så slutter vi af, eller ikke slutter af, men så har vi inviteret til åben hus hos H.V. Larsen Udlejning. Det foregår den 9. juni fra kl. 11 til 17, hvor man kan komme ned og se alt muligt professionelt grej og gøre en god deal. Så til slut, skål på det, snup en rigtig lækker cocktail og nyd vores juni-nummer af Larsen og Venner. For helvede, hvad har du hentet denne her, Pernille? Jeg beklager.